Ja, tusen takk. Jeg må se hvilken side jeg skal stå på. Jeg kommer altså til å snakke norsk, og skal prøve å snakke så tydelig og sakte at alle forstår hva jeg sier. Skal det bli litt høyere? Skal det bli litt høyere? Jaha, da må jeg kanskje gjøre... Skal jeg bøye meg da, kanskje? Er det bedre? Hører dere mer nå? Noenlunde. Ja, men hvis jeg går bort her da, er den sterkere? Nei, den er samme. Ja, vel, vi får gjøre så godt vi kan. Da tror jeg rett og slett at vi begynner. Og som dere ser så har jeg 2 bilder her fra en og samme by. Det er Bergen som jeg kommer fra. Og bildet til venstre det er fra 1500-tallet. Da var det tysk som var det viktigste språket som påvirket dialekten. Og bildet til høyre er fra 1800-tallet, og da var det dansk som var det viktigste språket. Og jeg har kalt dette foredraget for Lag på lag, og da har jeg jo tenkt litt på den danske lagkaken, altså der en har kake og krem som ligger oppå hverandre. Fordi at i en gammel by som Bergen, så er det ikke sånn at det er ett språk, eller en dialekt, som har påvirket dialekten i byen. Det har vært stadig nye språk som har påvirket, og det ligger som lag opp igjennom. Og det er jo typisk kanskje for ganske mange byer, i hvert fall litt gamle og store handelsbyer. Og språklig sett så vil han si at språket i byen det er tegn på det heterogene, det urene, det er fullt av variasjon. Det er ikke sånn at alle folkene i en by snakker helt likt. De snakker veldig forskjellig fra hverandre. Det er i hvert fall det vanlige. Og for språkforskere på 1800-tallet og tidlig på 1900-tallet så var jo det litt problematisk, for da letet man etter det rene språket, og det fant man i hvert fall ikke i byene. Og vi ser systematiske forskjeller i Norge, og selvfølgelig også i andre land, mellom dialektene i byen og utenfor byen på landsbygden eller på bygden. Og det dreier seg i hvert fall i Norge mye om hvor mye grammatikk der er. Så de norske bygdedialektene, de er mer konservative, de har mer igjen av det gammelnorske bøyingssystemet og grammatikken enn det vi finner i byene. Så sånn sett kan man si at norske bygdedialekter har mer felles med islandsk og færøysk enn det de norske bydialektene har. Og de har mer felles med dansk. Når vi ser på Norge, så er det sånn at selv om alle norske byer har en spesiell bydialekt, så er det ingen som er så spesiell som den i Bergen. Og det er jo fordi at det var den største byen i landet, det var den mest utpregete handelsbyen, og den byen med mest innvandring. Ikke i dag, men når vi går tilbake noen 100 år. Og her ser dere nå et bilde fra Bergen der det er ganske mye folk og ganske mye regn, som det vanligvis er. Og det som er spesielt med en by, og som kan forklare hvorfor språket er annerledes, er jo at folk flytter til og fra så mye. Og det er jo fordi at de ofte drev med handel og håndverk, og da kunne man jo pakke sammen håndverkssakene sine og flytte til et annet sted. Men hvis en er gårdbruker, jordbruker, så må en i mye større grad være bofast, og da forandrer ikke dialekten seg så fort. Og i en by så er det jo sånn at når folk flytter til og fra, så går man ut om morgenen og tenker, hvem treffer jeg i dag? Treffer jeg noen fremmede? Og hvordan skal jeg snakke med de fremmede? Det er jo ikke sikkert at de fremmede snakker akkurat sånn som jeg gjør. Og da blir det jo sånn at man tilpasser seg, man forandrer litt på sitt eget språk for å komme de man treffer i møte. Sånn som jeg prøver nå å snakke litt sakte for å komme dere i møte. Og det er jo en del av det å være imøtekommende og høflig. Og i en by da, hvis man hele tiden tilpasser seg litt til de andre, så vil grammatikken bli enklere, det vil bli færre bøyingsendelser, det vil bli et system som flere lett kan plukke opp. Ja, Bergen er altså grunnlagt i 1070,
Og i dag så det ganske mange innbyggere der. På hjemmesiden til Bergen kommune, altså den offisielle siden som Bergen kommune presenterer seg gjennom, der det altså en sånn, det vi kan kalle en selvironisk presentasjon. De skriver, enkelte vil hevde at 289 330 bergensere nok. Men fortsatt det mange som vil til Bergen. Og hvorfor gjør de dette? Jo, de vil bygge opp under den stereotype oppfatningen som i Norge, at bergenserne bråkete og snakkesalige og temperamentsfulle og litt sydlandske. Og det veldig mange andre i Norge som irriterer seg over bergensere. Og derfor så gjør man dette her, man sier at det kanskje nok så mange som det Men så skriver de videre, fortsatt det mange som VT, altså dialekt for vil til Bergen. Så det noen som vil bo der, selv om det bråkete folk i byen. Opp gjennom tidene så har det vært en hel rekke språk som har vært viktige i byen. Og de fleste av disse språkene har også vært viktige andre steder i Norge, andre steder i Europa. Men sånn ser i hvert fall listen ut. Med latin, nedertysk og høytysk, dansk, østlandsk, engelsk, multietnolekt og bygdemål. Så det en ganske lang liste, men det nå også ganske mange år å ta av når vi tenker det i et 1000-årsperspektiv. Latin, som dere ser her, det var kirken sitt språk. Og så kan en tenke at ja, men det kirken så viktig da. Jo, før reformasjonen, når byen kanskje bare hadde 7000 innbyggere, så hadde de hjulpet meg 20 eller 20 kirker og 5 klostre. De var ikke så store alle sammen, men vi kan trygt si at det kirkelige hadde stor plass i folks bevissthet. Så var det også et hoff i Bergen. Det var kongen holdt til der, og der var det latinkyndige. Tidlig så brukte man faktisk latin selv når man skrev til andre i Europa. Så kom reformasjonen, og da vet dere sikkert at etter den så ble latin mindre viktig, fordi at Luther hadde sagt at i kirken så skal vi bruke morsmålet. Men fremdeles så var det jo sånn at prestene, når de skulle uttrykke noe som hadde med religion å gjøre, så brukte de latin. Så vi finner brev fra Bergen fra 1500-tallet, der noen setninger på norsk, og så plutselig kommer det noen setninger på latin. Så var det en gruppe etter hvert som fra 1300-tallet og utover, som vi skal se mer om etterpå, hanseatene, de slo seg ned i Bergen. Og de hadde en ganske sånn profesjonell organisasjon med en øverste leder som var juristutdannet og som også var latinkyndig. Så både i kirken, klosteret, på hoffet, kongens slott, og på handelsstuenes ledelse, alle de stedene var det folk som kunne latin. Nå tror ikke jeg at latin påvirket bergensk mer enn andre dialekter, men vi vet at i Skandinavia så har setningsbyggingen, altså hvordan vi lager setningene våre, blitt preget av latin, særlig når vi skulle skrive fint, og så har vi selvfølgelig mange lånord. Så kommer vi til det tyske. Og bildet her jo fra det som en stund het Tyskebryggen, der de handlet med fisk og korn og litt salt og andre matvarer, men særlig med fisk og korn. Den påvirkningen som kom fra tysk på bergensk, den kom 2 veier. Det ene var sånn som dere ser på bildet, folk snakket med folk, og det andre var at det kom via det danske høytidsspråket. Så det var både et daglig språk for vanlige folk, ikke de norske da, men de tyske, og så var det da en del av det danske offisielle språket. Det var ganske mange tyskere i Bergen. Rundt år 1500 så var det kanskje 20%, vi har ikke helt sikre tall, men 20% ganske mye, men det var bare menn. For hanseatene de bestemte at de mennene som bodde i Bergen, og på andre sånne
kontor, som de kalte det for, de fikk ikke lov å være gift. Så kan man jo lure på hvordan kunne det være hanseater i Bergen i 400 år hvis de ikke giftet seg. Men det kom hele tiden nye. Det kom tenåringsgutter, og så fikk de en utdannelse, så var de der en stund og arbeidet, og så dro de hjem til Tyskland. Så det kom hele tiden påfyll av friskt tysk språk til byen. Kommunikasjonen fungerte sånn at de tyske de snakket sitt morsmål, og de norske snakket sitt morsmål. Og det kunne de klare delvis fordi at språkene hadde i hvert fall noen likhetstrekk, men også fordi de lærte seg å snakke og forstå det andre språket. Og det er ganske smart å ha passiv tospråklighet, i stedet for at den ene gruppen må lære seg å snakke den andre gruppen sitt språk. Fordi at hvis de norske skulle snakke tysk, så var det akkurat som de underordnet seg de tyske. Og hvis de tyske skulle snakke norsk, så ville de på en måte underordne seg de norske. Men her var det to grupper som var like sterke, og aldri om vi skal lære de andre sitt språk, så de snakket sitt eget. Etter hvert så plukket de opp lånord fra hverandre, og så ble nok språkene litt mer like etter hvert, men det er aldri snakk om at de laget et blandingsspråk. De snakket hver sine språk. Og alle språknivåene ble påvirket. Ordforrådet, hvordan man laget setninger, hvordan man bøyet ordene, og hvordan man uttalte ordene. Så alt ble påvirket. Etter hvert i løpet av den perioden som hansatene var i Bergen, så skiftet de fra nedertysk, som vi også kaller for platt-tysk, altså den nordtyske dialekten, og så gikk de over til Luthers høytysk. Men det var nok først og fremst i skrift, så vi tror at det muntlige planet hele tiden var platt-tysk. Så var det neste språk. Og det var de adelige, og det var prestene, og det var futene, og det var dansk. Og det var enerådende som skriftspråk i hele Norge, fra ca. 1500 til ca. 1850. Da begynner det å gå i oppløsning, så begynner de norske å skrive litt mer på sin egen måte. Vi hadde nok et sånt slags skriftnært dansk opplesningsspråk. Det vil si at man leste akkurat det som sto der, men med norsk uttale. Og denne opplesningen av dansk skrift med norsk uttale, det er jo det som er blitt etter hvert til den vanligste norske språket og det norske bokmålet. Så at vi snakker dansk på norsk på en måte. Fra siste halvdel av 1700-tallet så oppstod altså dette blandingsspråket mellom dansk og norsk. Men så er det jo sånn at det er ikke bare islendingene som kan være purister og rense ut fremmede ting fra språket sitt. Det har vi gjort i Norge også, og særlig første halvdel av 1900-tallet så var det om å gjøre å fjerne så mye dansk som mulig fra skriftspråket og talen. Men det er likevel ganske mye dansk som er bevart. Og så for Bergen sin del, og for så vidt mange deler av Norge sin del, så skjedde der en forandring midt på 1800-tallet. Fordi at da flytter språknormen seg fra København, der den hadde vært siden 1500, til Oslo, som da het Kristiania. Og det var jo på grunn av at Norge var blitt et selvstendig land, vi hadde fått universitet, vi hadde fått grunnlov, og da var det plutselig sånn at det kom ikke så mange dansker til Bergen og Norge lenger, men det kom ganske mange østlendinger, og norsk ungdom, de dro til Oslo for å studere. Og da skjedde det at vi fikk en massiv påvirkning, i stedet for at bergensk ble påvirket fra dansk, så ble bergensk påvirket fra østlandsk. Og Bergen er litt sånn midt imellom språklig sett, så det var egentlig litt det samme. Så da har det skjedd med ordforrådet for eksempel, at lokale ord de blir byttet ut med det vi kaller for felles norske ord, som i realiteten er østlandske ord. Og vi ser også i grammatikken og i lydverket at hvis vi i Norge forandrer på våre egne dialekter, det gjør vi av og til, men ikke så ofte, så blir de mer lik østlandsk. Så det er hele tiden den veien det går nå.
så slipper vi heller ikke under engelsk. Dere ser et fint butikkskilt der som jeg har tatt bilde av. We love 17. mai, som jo den norske nasjonaldagen. Mer ironisk blir det kanskje ikke. Og på samme måte som tysk påvirket bergensk, både fra vanlige folk nedenfra og fra øvrighetene, så påvirker engelsk oss både via populærkulturen, dataspill, filmer, apper og så videre, og universitetet og forretningslivet. Så det ganske massivt, og det vanskelig å stå imot. Og så synes vi det så kjekt. Vi synes det så fint med engelsk. Sånn det bare. Det jo ikke mange engelskmenn. Jeg sa at det var 20% tyske innvandrere i en periode. Det nesten ingen innvandrere til Norge i dag som har engelsk som morsmål. Det veldig få. De ikke inne på topp 10-listen en gang. Men de få som her, eller der, de lærer seg ofte å forstå norsk, men de lærer ikke å snakke norsk. Akkurat sånn som hanseatene mange 100 år før. Så på møter, for eksempel på universitetet, så opplever vi ofte at møtet på norsk, men hvis det noen som har engelsk som morsmål, så snakker de engelsk, men de forstår oss. Det fungerer egentlig ganske greit. Det må vi innrømme. Vi blir både påvirket når det gjelder lånord. Vi blir påvirket av det vi kaller for domenetap, det vil si at i mange situasjoner så snakker vi engelsk, men foreløpig så har ikke grammatikken blitt påvirket av engelsk. Det noen små tilløp, men foreløpig så grammatikken vår veldig stabil. Men det må nok mer enn 80 år til med massiv påvirkning før grammatikken blir forandret. Så der ordene i språket går ut og inn hele tiden, og vi skifter veldig, så skifter ikke grammatikken like lett. Men det en situasjon som likevel ser ut til å ha muligheter for å påvirke grammatikken litt raskere. Og det det vi ofte kaller for multietnolekt, det vil si dialekter som oppstår i byene som et resultat av at mange språkbrukere har mange forskjellige morsmål. I Bergen har vi ikke utforsket dette systematisk enda. Vi har en doktorgradsstudent som på vei, så vi får se hva vi finner ut. Men i Oslo og København og Stockholm og mange andre byer så har man utforsket disse multietnolektene. Det vi vet om Bergen at deler av byen har høy andel av innbyggere med andre morsmål enn norsk. Og det som vi kan se skjer jo disse grammatiske forenklingene. For eksempel, flere sterke verb blir svak. Og det jo en generell tendens i språket, men det ser ut til det kan gå litt fortere. Det blir vanligere å si gådde enn gikk. Og også at for eksempel preposisjonen på, som vanlig i norsk, blir enda vanligere og blir brukt i stedet for eksempel i og til og andre preposisjoner. Så vi aner noen tendenser til hva som kan komme til å skje. Og så må vi ikke glemme bygdefolket, fordi at folk fra Vestlandet rundt Bergen, de har jo flyttet inn til byen hele tiden. Mens det var latin, mens det var tysk, mens det var dansk, engelsk, og de kommer fremdeles. Så det den eneste språklige impulsen som har vært der hele tiden og har kunnet prege dialekten hele tiden. Og jeg tror at vi kan si at bygdemålet har bidratt konserverende i den forstand at de har holdt utviklingen litt i sjakk, så den ikke skulle gå så fort. Og tidligere, hvis vi går til begynnelsen av 1900-tallet, 1800-tallet og tidligere, så var det å snakke bygdemål i byen, det var noe du kunne bli gjort narr av for. Selv voksne mennesker kunne si, snakk noe ordentlig, hvis det var noen som snakket bygdemål. Så da skiftet de ofte. Hvis de var tjenere, så skiftet de til bergensdialekt. Og hvis de var lærere eller noe sånt, eller prester, så skiftet de til et sånt dansk-norsk blandingsspråk. Men så skjer det, de siste 50 årene, så har bygdemålet blitt et statusspråk. Så nå, hvis du snakker bygdemål i byen, så har du ranke skuldre og rank rygg og stolt av språket ditt.
Og det er jo ikke så verst. Ja, jeg kan jo nevne helt til slutt at det her har også litt med skriften å gjøre, fordi at vi har jo et minoritetsskriftspråk som heter nynorsk, som ca. 10% av befolkningen bruker. Og vi ser jo også at den stoltheten som bygdedialektene har tatt inn til byen, den har også kommet nynorsken til gode. Sånn at i byen Bergen så er det i dag veldig mye bruk av nynorsk i det offentlige rom. Og det hadde ikke skjedd hvis ikke bygdedialektene hadde blitt satt mer pris på. Ja, men da skal jeg si takk for meg. Det er en lidt lang undertitel, jeg har, og det er fordi, at jeg forsøger at sammenkoble de forskellige ting, som står i den her bog, hvor jeg har skrevet et kapitel, men hvor mine kollegaer på universitetet har skrevet andre kapitler om færøsk sprog og sprogsituationen på Færøerne, så det vil jeg forsøge at sige noget om. Til at begynde med vil jeg fortælle en lille historie, fordi mens vi sidder her, så er der et slips fra den færøske forfatter William Heinesen, der er i kredsløb omkring jorden. Det befinder sig på den internationale rumstation. Og det er jo fordi, at for første gang i historien, så er der en dansk astronaut på den internationale rumstation. Han hedder Mogensen, og han skulle have forskellige ting fra det danske rige med sig op. Og der skulle så være selvfølgelig noget fra Danmark, men også noget fra Grønland og noget fra Færøerne. Og han kontaktede så nogle af William Heinesens slægtninge, og der var meget strenge krav til, hvad man kunne tage med op til rumstationen. Det skulle ikke være for stort og ikke alt for lille, fordi så kunne de komme i klemme forskellige steder. Det skulle ikke være brandfarligt, det skulle ikke veje for meget osv. Og så fandt de frem til William Heinesens slips. Og det er håndvævet. Det er en veninde af William Heinesen, der har vævet det til ham, fordi William Heinesen var i hvert fald en overgang, om ikke direkte marxist, så marxistisk. Så når han skulle være fin, så ville han ikke være alt for fin. Han var pæn i tøjet, men så med håndvævet slips. Og det er altså et af de der håndvævede slipse, som nu kredser omkring os, mens vi sidder her. Og når jeg nævner William Heinesen, så er det jo fordi, han er en færøsk forfatter, der skrev på dansk. Og jeg skal vende tilbage til det i slutningen af min præsentation her, om det danske på Færøerne. Titlen kommer fra en anden ung digter, som i nogle af sine udgivelser har blandet engelsk, færøsk og dansk. Og i en af sine tekster, der skriver han altså på færøsk, at noget er på vrangen, altså og rønkerne, som I siger på islandsk, og så tilføjer han inside out, som om han vil præcisere det, han siger, med et engelsk udtryk. Og det er altså noget, vi ser titter, eller mere og mere hyppigt, især blandt færøske unge. Her kommer først en kort historisk oversigt. Man siger som regel, at dansk blev det officielle sprog på Færøerne med reformationen. Det skete måske lidt før, men deromkring så er det i hvert fald sådan, at der bliver dansk det officielle sprog. Det vil sige, det bliver det sprog, man bruger i kirken. Man får en dansk bibel, og det er også det sprog, man bruger i skolerne. Der sker altså det mærkelige på Færøerne, at mens reformationen andre steder betød, at man gik fra latin til modersmålet, så gik man på Færøerne fra latin til dansk. Færøsk fortsatte med at være hverdagssprog for færinger. Dansk var det officielle sprog. Og færøsk blev blandt andet bevaret i de kvad, som fandtes på Færøerne. Det der på færøsk hedder kværje, og det er flere tusind strofer i alt. Og derudover selvfølgelig anden mundtlig litteratur, som eventyr, sagn osv. Men det betød altså, at færøsk i høj grad blev blandet med dansk, og i slutningen af 1700-tallet skriver en af de færøske intellektuelle, Jens Christian Svabo, at sproget, og dermed mener han færøsk, vandslægter nu fra sin gamle glans, et miskmask, ja, det er ganske fordærvet. Og hans mening var, at det måske var bedst, at man opgav færøsk. Det var interessant som en museumsgenstand, som noget man kunne forske i,
men det var ikke et sprog, man kunne bruge længere. H.C. Lyngby, der var dansk præst og var på Færøerne i 1820 og var meget interesseret i det færøske kvad og udgav en bog om det færøske kvad, han skriver, at man for børnenes skyld burde tale dansk. Men i 1800-tallet, der er den romantiske bevægelse jo på vej op igennem Europa og kommer til Norden, så der sker et skift, og man begynder at lægge mærke til, hvordan dansk har influeret færøsk, for eksempel med, at person- og stednavne er blevet fordanskede, sådan at det færøske Jekvan, det er blevet skrevet Joen, og i Gærde blev skrevet Gård, Virat, altså som er et sted, hvor man samler fårene, det hed Folbo, stednavnet Vorvol blev til Vå, osv. Jakob Jakobsen, som var den første Dr. Phil, færøske Dr. Phil, det var i sprog, han forsvarede sin doktordisputats ved Københavns Universitet. Han skriver i 1889, det er sikkert på høje tid nu, at der gøres noget for færøsk. Og dermed, altså fra slutningen af 1800-tallet og frem efter, så begynder der en genopbygning på Færøerne, og det er også det, der på færøsk kaldes for málstrúi, altså sprogstriden. I oversigtsform så ser det sådan her ud. Der var et møde anden juledag 1888, hvor man besluttede, at nu skulle man altså genrejse det færøske sprog. I 1890 kommer den første avis på færøsk. Så får man en højskole, hvor færøsk er sproget i 1899. Så bliver færøsk et fag på lærerseminaret. Mundtligt færøsk bliver så fag i folkeskolen, osv. osv. 1938 er vigtigt, fordi der blev færøsk undervisningssprog i skolen. Og så bliver det kirkesprog, og så anerkendes det til sidst i 48 med hjemmestyrloven som hovedsprog på Færøerne. I 1992, så sent som 1992, der får man så en færøsk personnavnelov. Men på det tidspunkt, der havde praksis ændret sig ret meget. Det interessante ved den lov er selvfølgelig, at nu var det ikke tilladt længere at hedde Leif, nu skulle man hedde Leivur. Det var ikke tilladt at hedde Olaf, man skulle hedde Olavur osv. Altså man skulle tilbage til de oprindelige færøske eller nordiske navne. Man kunne godt hedde Leif, hvis man havde en bedstefar, der hed Leif, fordi så var det at blive opkaldet efter sin bedstefar. Det var altså en ret, der kunne arves, men det var ikke noget, man bare kunne hedde uden videre. Det har været meget omstridt, og der er stadig diskussion om, hvorvidt man ikke bør ændre den lov. Måske kom den lidt sent. Ser vi på, hvordan situationen er i dag, så blev der lavet en undersøgelse i 2021 af de studerende, en af de studerende på vores fakultet, om hvilken holdning unge mennesker havde til de tre sprog, færøsk, engelsk og dansk. Færøsk har højest prestige, det vil sige, man kan sige sprogstriden, eller málstrúi, det strid, som begyndte i slutningen af 1800-tallet, den har sejret, kan man sige. Færøsk er i dag hovedsproget, og det er det sprog, der har højest prestige blandt de unge på Færøerne. Siden kommer engelsk, og dernæst kommer dansk, men dansk sådan næsten på side med, eller på hjem med engelsk. Så dansk har altså lidt et prestigetab på Færøerne i løbet af de sidste 100 år. Formelt set er det sådan, at dansk er obligatorisk i folkeskolen fra 3. til 9. klasse, og det var obligatorisk i gymnasiet til 2013. Nu er det blevet et valgfag i gymnasiet. Engelsk er obligatorisk fra 4. klasse, og det er obligatorisk i gymnasiet, men på forskellige niveauer, alt efter hvilken linje de forskellige vælger, altså om de tager det på C, B eller A-niveau. Og der er ganske få, der vælger dansk som linje på læreruddannelsen på Færøerne. Det betyder, at de fleste, som underviser i dansk i folkeskolen, de har ikke haft det som linjefag, de har haft andre fag, men så underviser de også i dansk. Det er alligevel lidt paradoksalt med det her prestigetab, fordi samtidig som en undersøgelse viser, at kun 16% af eleverne er glade for faget, altså i folkeskolen, så bruger de meget danske undertekster, når de ser fjernsyn. Flere af dem bruger dansk display på deres mobil, og der er i høj grad, der er rigtig meget undervisningsmateriale i andre fag i skolen. Og mange af dem, cirka halvdelen af den færøske ungdom, rejser til Danmark for at studere. Så de møder dansk alle mulige andre steder
end i danskfaget, kan man sige. Bacheloropgaver, som bliver skrevet på læreruddannelsen, som I kan se, der er også mere end halvdelen af litteraturen, hvis man ser på litteraturlisterne, er danske bøger, dansk materiale. Så man lærer dansk alle mulige andre steder, samtidig altså, som man måske ikke er så glad for. Faget dansk. Engelsk har stor præcision og på fremmarch, og en undersøgelse fra 2018 viste også, at de uden for skolen bruger meget engelsk, når de taler sammen. Altså de bruger for eksempel, sagde de, at de bruger engelske ord i daglig kommunikation, når de ikke kender eller mangler færøske ord. Og det er jo en del både af populærkultur, men også den videnskabelige kultur. Man har diskuteret meget på Færøerne, det ved jeg ikke, om man har gjort her på Island, men altså, der er næsten ingen, der skriver videnskabelige artikler på færøsk mere. Der er prestige i at skrive på engelsk, der er ikke så meget prestige i længere at skrive videnskabeligt på færøsk. Og det er altså noget, som universitetet har tænkt sig at gøre noget ved. Det her er så en undersøgelse, der er foretaget på Fróðskaparsetur, altså det færøske universitet, i 2022. Og det er altså en undersøgelse, der blev lavet på engelsk, fordi vi på det tidspunkt havde en engelsk rektor. Så alle vores møder foregik på engelsk, apropos det der med, at vi har flere sprog på universiteterne, og vi ser meget engelsk. Men der kan I se, at til skriftlige eksamener, der er det især færøsk, der bruges, men også en del dansk og engelsk. Og i kommentarfeltet nedenunder, som ikke fremgår af det her slide, der havde de fleste skrevet, at det er meget blandet. Man har nogle eksamener på færøsk, og der er måske nogen, der er på dansk, fordi man har en dansk gæstelærer, og så er der noget, der er på engelsk osv. Så for at kunne gennemføre et studie på det færøske universitet, skal man faktisk kunne 3 sprog. Altså færøsk, dansk og engelsk. Når det gælder litteraturen, så apropos William Heinesen, så blev den jo indtil 1950, og William Heinesen fortsatte jo hele sit liv at skrive på dansk, men der var den altså skrevet på både færøsk og dansk. Man udgav romaner på dansk og færøsk osv. Engelske låneord fandtes, når man skulle skrive om fiskeri for eksempel, men ellers var der ikke så meget engelsk. Fra 1950 så fik man færøsk litteratur. Dem, der debuterede efter 45-50, de debuterede alle sammen på færøsk. I det nye årtusind er der så eksempler på, at mange bruger engelsk i deres udgivelser. Så man fik altså en monolingualisme, kan man sige, i litteraturen, men nu er engelsk på vej ind som en slags strategi, kan man sige. Det er en digtsamling og en digt- og novellesamling af en ung færøsk digter, der hedder Tryggvi Danielsen. Og den hedder altså The Absent Silver King, Poems, Short Stories and Music. Han bruger det her som en slags strategi for at gøre opmærksom på, at hans forbilleder, de findes andre steder end på Færøerne, og de findes også andre steder end i Danmark. Det er sådan nogle som dem her, og han kalder sig Silverdrunker. Det er ham, der står foran bussen der. Og The Absent Silver King, det er også en hentydning til Andy Warhol. Så det er hele den amerikanske, anglikanske kultur, som man her bruger som inspirationskilde i en færøsk digtsamling, og derfor bruger han en hel masse engelske udtryk, eller amerikanske, kan man sige, i sine tekster. Det er også interessant, apropos det der med bygden, fordi i færøsk kultur har bygden haft en særlig status som det sted, der ikke var influeret af dansk kultur. Det var det ægte færøske. Det var den kontinuerlige udvikling fra middelalderen op til vores tid. Den havde været så uforstyrret, kan man sige. Men på mange måder var det jo også en konstruktion, og han skriver så en nyere tekst, der kommenterer en ældre af Christian Matras, som er professor og forfatter og digter, ved at bruge myter og så videre, og ved også at bruge impulser fra amerikansk kultur. Her ser vi en anden færøsk digter, som også bruger engelsk. Han bruger engelsk i titlerne til sine digte. Her ser vi et eksempel på en novelle, som er realistisk og handler om ungdomskulturen i Tórshavn. Og I kan se, hvor mange steder der er ord, som egentlig er taget fra amerikansk og engelsk, men som nu bruges i en færøsk novelle.
Enkelte steder står de i kursiv. Det er der, hvor de er sådan gengivet direkte fra engelsk. Men det gule nederst kan I se, der står der YouTuber. Jeg ved ikke, om I ved, det er YouTuber, ikke? Så det vil sige, de er engelske ord, som så pludselig får en færøsk ortografi, og som altså skrives ind i færøske tekster på den her måde. Og det er svært at forestille sig, at man vil gøre det samme ved dansk. Man har i det hele 20. århundrede har man forsøgt at holde dansk ude. Man har haft en puristisk sprogpolitik. Man har afgrænset den færøske kultur mod den danske, og derfor er man stadigvæk meget forsigtig med at tage danske ord ind i færøsk litteratur, men man er mere åben over for det engelske. Så er her til slut et andet eksempel, og det er jo sådan, at vi jo på Færøerne også har mennesker, der kommer andre steder fra, og som har andre modersmål, men de bruger engelsk, når de er på Færøerne. Så engelsk bliver ligesom deres kommunikationssprog, fordi de ikke kan dansk. Og Hanni her, hun hedder Kalpana V.I. Vataran, og hun er faktisk min kollega på universitetet, og her er et digt, I kan se, Dræbaramal Råbadag. Altså dræbersprog kalder de, when they hear English, and try to give me a mundkurv. Så der er pludselig et dansk ord. I fight it off and free my expression. Immigrant I may be, but homo sapien I am. Soul I write, speak, make love, live, and like a chameleon shed the skin of a single identity, and add my fremender Faroese self in. Så det man kan se der, det er jo, at vi har fået, altså der er jo, kan man sige, nye færinger i det færøske samfund, som kan lære sig færøsk, men som ikke lærer sig dansk, som har færøsk og engelsk som deres kommunikationsmiddel. Hvilket også gør, at dansk mister indflydelse, kan man sige, i den daglige kommunikation, eller bliver mindre almindeligt i den daglige kommunikation. Så til slut, altså dansk har mindre prestige nu, end det havde før, og det er sådan selvfølgelig naturligt, fordi det var myndighedernes sprog før i tiden, det er det ikke mere, men det lider også domænetab. Man bruger for det første færøsk i mange forskellige sammenhænge, hvor man brugte dansk før, men man bruger også engelsk i forskellige sammenhænge. Så er det stadig sådan, at man bruger dansk meget på den ene side, fordi man synes, det er nyttigt, altså man skal studere i Danmark for eksempel, men der er også flere, der bruger en mere ideologisk argumentation og siger, at dansk er det, der bygger bro til Norden. Med dansk kan vi tale norsk og forstå norsk osv. og svensk. Men engelsk er altså stigende. Man siger tit, at der på Færøerne er to holdninger til sproget. Der er et idealistisk niveau, hvor vi siger færøsk, alt bør være på færøsk osv., og så er der et pragmatisk niveau, hvor vi benytter os af i det daglige af færøsk, engelsk og dansk. Og for at vende tilbage til det der med William Heinesen, så er han jo en dansk skrivende forfatter på Færøerne, og det har tit været en pinefuld erfaring, både for, det var det for ham, men det har det også været for færøske litterater, at finde ud af, hvordan kan vi indlemme William Heinesen i vores litteraturhistorie, når han skrev på dansk. Det har man så gjort nu i den nyeste færøske litteraturhistorie. Der er William Heinesen en del af færøsk litteratur, altså den færøske litteraturhistorie. Men også fra dansk side har man nu fået mere interesse for færøsk kultur og litteratur, fordi man kan se, at Færøerne orienterer sig mere og mere andre steder hen, og at der er en stigende indflydelse fra blandt engelsk for eksempel. Og det er måske en af årsagen til også, at William Heinesen pludselig er blevet aktuel igen, fordi han kan bygge bro imellem det danske og det færøske, og med sit slips ud i rummet jo gør opmærksom på, at der findes noget, der hedder rigsfællesskabet med dansk som sprog. Så tak. Ja, goddag alle sammen. Jeg har ikke nogen slides, så nu er det ørerne, der gælder. Men jeg vil prøve at tale langsomt og tydeligt, men ellers er det okay at spørge, hvis der er noget. Ja,
Og det er så de sproglige forhold i Island med henblik på modersmål og fremmedsprog. Og det er så, ja, det kan man faktisk sige meget om, men jeg prøver at få sådan et overblik. Islændinge ved jo, at den islandske grundskole har eleverne islandsk som obligatorisk fag fra 1. til 10. klasse. Og så har de selvfølgelig man fokus på modersmålet i børnehaven. Men efterhånden så skal man have fokus på mange forskellige modersmål. Ikke bare islandsk, men det er måske sådan en lidt anden sag, som der skal ikke se så meget om lige nu. Men de 2 obligatoriske fremmedsprog, engelsk og dansk, har eleverne ifølge den offentlige læseplan henholdsvis fra 5. klasse og 7. klasse. Det vil sige dansk i 7. klasse, engelsk i 5. klasse. Skolerne har dog mulighed for lidt variation, hvornår sprogundervisningen begynder, men ikke senere end henholdsvis 5. og 7. klasse. Sådan har situationen stort set været inden for skolesystemet, siden engelsk blev første fremmedsprog i 1999. Men omverdenen styres ikke af skolesystemet, og de foregående dekader har engelsk haft større og større fremgang i den vestlige verden, så stor, at man nærmest taler om engelsk som lingua franca i Island og en del andre lande. Men i begyndelsen var det mest ungdomskultur fra USA og Storbritannien, såsom musik og film, som havde påvirkning i Island, men det har så siden eskaleret i takt med den digitale udvikling og fremgang. Og al den nye teknik, som alle har adgang til, og som opfordrer til kommunikation på engelsk, altså bygger på det engelske sprog, men heller ikke at glemme den videnskabelige og akademiske formidling, som nu i stadig større omfang foregår på engelsk. Og hvad gør denne udvikling som denne ved små sprog? Er det engelske sprogs altomfattende indflydelse en trussel for det islandske sprog? En stor undersøgelse er blevet lavet omkring den islandsk-engelske bogfællesskab, eller det islandsk-engelske bogfællesskab, især med fokus på, i hvilken grad og på hvilke områder den engelsksproglige påvirkning har på ændringer, der er blevet bemærket i islandske sprog på den ene side, og på den anden side, om man kan mærke ændringer i børns sproglige færdigheder i islandsk. Det vil sige kort sagt, hvilken bekostning eller hvor stort domænetab har islandsk haft af den engelske innovation, sprogligt og kulturelt. Og her kan jeg henvise til Eiríkur Rögnvaldsson og Sigríður Sigurjónsdóttir, som har stået for en større undersøgelse, og der er skrevet mange artikler omkring det emne fra forskellige synsvinkler. Og det kan man så ikke gøre rede for i sådan en kort oversigt. Men hvordan harmonerer det så med det engelsk, som børn og unge kommer i kontakt med, når de formelt skal til at lære sproget, med det engelsk, de skal læse eller lære i klasseværelset? Kan disse 2 kanaler støtte hinanden, eller tale de forbi hinanden?
Og det er der noget, som peger på, at det ikke er tilfældet. Og det kan man så læse mere om i en bog, som udkom i 2018, som hedder Language Development Across the Lifespan. Altså det er så Ausrun Johansdottir og Hafdís Ingvarsdóttir, som har skrevet netop om det. Mange mener, at de er gode til engelsk. Har store færdigheder, især i talesproget. Ofte er dog disse færdigheder mindre end det, der skal til at kunne læse fagbøger på universitetsniveau, og skriftlige færdigheder er så endnu mindre. Og det har så Hafdís Ingvarsdóttir og Birna Arnbjörnsdóttir skrevet om i den samme bog, som jeg henviste til lige før. Det viser sig, at der er en stor forskel på de færdigheder, de studerende tror, de har, og det, de i virkeligheden har. Og så, hvis vi så vender til det danske. Dansk er det sprog, som for ikke så lang tid tilbage, var islændingernes kontakt ude i verden. Danmark var det land, som de fleste søgte uddannelse til, både akademisk og så med håndværk og husholdning. Danskfødte embedsmænd med forskellige uddannelse, håndværksfolk, landbrugsfolk, sygeplejersker, mejerister med mere, kom til Island for at lære fra sig, fordi der var mangel på denne slags viden i landet. Man havde danske læremidler i skolerne. Man læste romaner på dansk, abonnerede på danske ugeblade og lærte en masse om madlavning, broderi, syning, blandt andet. Og i de fleste tilfælde var det nok at kunne læse, altså de passive kundskaber, men eftersom man blev bekendt med mange udtryk angående ting og sager, som ikke fandtes i det islandske sprog, opstod der noget, man kaldte for danismer. Danske ord med islandsk udtale og bøjninger. En del af denne slags danismer findes stadigvæk inden for forskellige områder, for eksempel bagerfaget. Altså der taler man om altekar, raskeskab og rundstikke. Altså det er så mange flere ord, som oprindeligt er dansk, men har fået islandsk udtale og bøjninger. Så senere, før i tiden, eller hvad kan man sige, efter løsrivelsen fra Danmark, sådan cirka, blev det anset for ufint at bruge danismer. Og i skolen skulle lærere hjælpe børn med at komme af med det danske. Altså ikke bare hjælpe, at de skulle forbyde dem at bruge danske ord. Og historiebøgerne i skolen gav også et negativt billede af danskernes behandling af islændinge under monopolperioden, det vil sige 1602 til 1787. Og det har haft indflydelse på altså de islandske befolkningens syn på danskerne. Ikke alle har taget det alvorligt, men måske mange nok. Allerede i min skoletid blev engelsk, sådan musik og film, måske lidt mere spændende end dansk. Måske ikke så meget som skolefag, men ude i samfundet, og selvfølgelig især blandt unge. Og det er jo bare vokset siden dengang. Og nu til dags er dansk ikke så synligt i det daglige,
og næsten ikke eksisterende uden for klasseværelset. Der findes dog film og tv-serier, der bliver ret populære, men det rækker ikke langt. Danmark og dansk sprog har dog en vigtig betydning for eleverne, og det samme gælder norsk og svensk, især hvis eleverne har haft en tilknytning til et af disse lande. Langt de fleste islandske unge har for eksempel rejst til København op til flere gange, og som turister prøver de sig frem med deres engelsk, og i mange tilfælde er det nok for dem. De overlever, som sagt. Mange unge rejser til Danmark, Norge, Sverige for at studere videre. Der er nemlig mange uddannelser, de ikke kan vælge her i Island, eller hvis de bare har lyst til at studere i udlandet, hvor det ikke koster alverden at komme ind på et universitet eller andre uddannelsesinstitutioner. Nogle af disse uddannelser udbydes på engelsk, men det er ikke nok. Vil man begå sig i det danske, er det nødvendigt at beherske ret kompetent dansk, ikke mindst for at kunne begå sig i samfundet. Altså så taler man om børnehaver, skoler, arbejdspladser og kommunikation med almindelige danskere. Til selskaber og andre sammenkomster giver jo ingen tale engelsk med den ene person i gruppen, der ikke taler dansk. Og det gælder jo selvfølgelig også i Island. Men det er dog en anden og lige så vigtig grund til at beherske dansk, eller norsk, eller svensk. Og det er de nordiske nationers sammenhold og mangfoldigt samarbejde på mange områder, og som ikke bliver mindre vigtige i fremtiden. Fra den første centrale læseplan blev udgivet i 1960, har det blandt andet været et af formålene, at alle får lært at udtrykke sig mundtligt på dansk. Og dette er stadigvæk et af hovedformålene i læseplanen fra 2013, og vil sikkert blive det i den læseplan, der nu er under udvikling. Og det ser ikke ud til, at det er lykkedes at finde den tryllestav, der duer for elever til at tale dansk. Men tilbage til 2016, så var jeg med til et nordisk projekt, hvor elever i grundskolen sidste år blev forelagt et spørgeskema om deres holdninger til dansk som skolefag. Og det er så Island, Grønland og Færøerne, som var på spil. Og til trods for det, jeg lige har sagt om dansk i Island og islandske skoler, viste det sig, at 74% af eleverne holdt sig neutrale, positive eller meget positive til spørgsmålet om, at som sagt, der var deres holdning til dansk som skolefag. Tallene for Grønland og Færøerne var højere, for trods alt er dansk langt mere synligt i samfundet der end i Island. På spørgsmålet om, hvordan de kunne tænke sig danskundervisningen, altså, så var der mange, der nævnte arbejdsro i timerne. Tid nok til at løse opgaver. Klare instrukser, klart formål med det, de skulle arbejde med. Herunder mere målrettede læremidler. Større vægt på talesprog, altså talesprog, som de virkelig kunne bruge til kommunikation med indfødte danskere. Det er sådan en forholdsvis positiv holdning til sproget, og idéer om, hvad kunne gøres bedre i
undervisningen, selvom de måske ikke kender arbejdsmetoder eller andre metoder end dem, der bruges i skolen. De har jo ikke læst videnskabsteorier om, hvordan man skal tilegne sig et sprog. Der disse elever skulle evaluere deres kompetencer inden for de 4 færdigheder, scorede de færøske elever højest i alle kategorier. Det vil sige at lytte, læse, tale og skrive. De grønlandske elever mente, de var meget gode til at læse, lytte og skrive. Meget fra den islandske gruppe vurderede deres kompetencer som meget gode, men det største antal markerer sig som gode og nogenlunde til dansk. En del markerer sig som dårlige eller meget dårlige, hvorimod færøske og grønlandske elever helt undgik de to sidste kategorier. Man kan så sige, at ja, de grønlandske elever har langt flere dansktimer i grundskolen end de 2 andre, og de færøske har næsten dobbelt så mange timer som de islandske. Så det kan jo måske udgøre noget af forskellen. Sidste år udkom bogen Sproglig og kulturel mangfoldighed i læremidler til sprogundervisning i Norden, som bygger på en undersøgelse af læremidler til dansk undervisning i Island, Færøerne og så svensk undervisning i Finland. Og hvis jeg går lidt til at sige, at i Island så blev der analyseret en tekstbog fra 2009, som meget har været brugt i 10. klasse. Det meste af tiden siden. Og så, altså den blev så analyseret både sprogligt og indholdsmæssigt. Og vi kom til det resultat, at bogen harmonerer ikke med den offentlige læseplan. Man tager ikke notice af nyere forskning inden for sprogundervisning. Og så i den sammenhæng kan man så sige igen, at læseplanen bliver ikke brugt som vejledning eller det hjælpemiddel, som det kunne være. Fordi implementering og opfølgning i skolerne var ikke på brugernes præmisser. Der manglede, som sagt, jeg kan sige, at man fulgte efter, altså arbejdede mere med, hvordan det skulle bruges i skolerne. Indholdsmæssigt, altså hvad teksterne siger om personer, steder og tid, så kunne det være hvem som helst, altså hvilke personer som helst. De kunne være hvor som helst, og det, der blev sagt, kunne ske når som helst. Det vil sige, at det var sådan et ingenmandsland, som teksterne mere eller mindre foregår i. Og så med sproget, at ordforrådet er ikke gennemtænkt, for der er så for meget af svære ord, som udgør en fjerdedel af bogens ordforråd. Hvis man taler om det danske sprogs frekvensliste,
som blev udgivet i 2017, tror jeg. Altså nordlisten op til 10.000 og ikke længere. Men en stor del af ordene i lærebog for 15-16-årige er hensides de 10.000 års frekvens. Og så det nordiske er slet ikke synligt i bogen. Der er ikke noget om nordisk samarbejde eller noget som helst præsentation af landene eller befolkningen eller noget i den stil. Det er så det, man kan sige om det islandske læremiddel. Tilstandene på Færøerne er jo heller ikke så gode, for der findes ikke materialer til dansk undervisning, som primært er lavet til færøske skoleelever. Og der bruger man danske materialer, som er lavet til danske elever, og det er så forskudt om 2 år. Det, som de danske har i 1. klasse, har de færøske i 3. klasse, hvis jeg husker rigtigt. Og det fører selvfølgelig til sådan en ret modersmålsagtig undervisning. Og så siger forfatterne, eller dem, som gennemgik det her, at det harmonerer meget lidt med det færøske elevers virkelighed, og at færøske elever fravælger dansk i gymnasiet, selvom de vil studere videre i Danmark. Og så i Finland var der en bog på svensk, lærebog på svensk, som havde det til formål at præsentere de nordiske lande og deres særegne kultur. Analysen viser ret overfladisk præsentation og nogle gange direkte fejl, der forekommer. Og så er helhedsvurdering af bogen ligner lidt for meget sådan turistagtig information. Altså der var ikke den dybde i den, som skulle være. Og så i Danmark, der var så ikke et læremiddel, som blev analyseret, men en fortælling eller historie, som er fortalt fra en ung drengs synsvinkel. Han søger asyl i Danmark, og læseren får sådan en nænsom og billedrigt indsigt i, hvordan han opfatter sin situation. Altså han kender numre på nogle lovparagrafer, som han skal dømmes efter, om han er en god kandidat til at blive accepteret ind i det danske samfund. Ja, det er så sådan egentlig det, jeg har at sige. Og jeg svarer gerne på et par spørgsmål, hvis I har lyst til at spørge. Okay. Så gør vi det. Hej. Kan I høre mig? Ja. Jeg hedder Nita Løbert Mørk, og jeg kommer fra Manitop, men bor i Nuuk. Og som han har sagt, er jeg nu studieadjunkt på universitetet i Nuuk på læreruddannelsen. Mit sprog er Kalaallisut, det er så grønlandsk. Det er min modersmål. Og jeg har lært dansk i folkeskolen,
eller har prøvet at lære dansk i folkeskolen, og har lært dansk i gymnasiet. Så jeg taler kun dansk, når jeg er sammen med mine danske kollegaer, og når jeg møder dansk, eller grønlandske dansksprog. Så hvis der er noget, som I ikke forstår, det jeg prøver at forklare, skal I bare spørge. Og så har jeg skrevet den her, at der kommer jo også en ændring, ligesom i andre, at engelsksproget man hører meget, når man kører med bus, eller når man er ude, så hører man børn, der taler engelsk til hinanden, altså til hverdag. Og så før, da jeg var barn, så skulle, når mine forældre ville snakke om et eller andet, for ikke at vi forstår noget, så taler de engelsk. Men nu er det blevet helt omvendt. Når mig og min mand skal tale et eller andet, så vores søn ikke forstår, så taler vi dansk, fordi han forstår og taler engelsk. Men hele min barndom og nu taler vi kun galatlisut derhjemme. At det gør vi til vores børn og også grønlandssprog. Og jeg taler engelsk, når jeg møder venner fra Canada, og når vi har engelsk i timerne, og nogle gange er jeg også begyndt at tale engelsk til mine nevøer og niecer, because jeg har talt engelsk hele disse dage, så nogle gange kan jeg måske skifte til engelsk. Men det er begyndt at tale engelsk til hinanden, når de leger sammen. Og så nogle gange, når jeg vil blande mig, så taler jeg også engelsk. Jeg taler også brasiliansk portugisisk, når jeg er sammen med mine værtsfamilie og venner i Brasilien. Så jeg taler 4 sprog. Det er så mig. Vi har en meget... Men nu når de snakker om sproghistorie, så kan jeg lige nævne, at mine forældre, det er fra 50-60 generationen. Så i den, der lærer de dansk, eller de taler kun dansk i skolen. Og de tager til Danmark for at lære dansk, når de er 12-13 år gamle. Så det har boet i Danmark i et år, og vi har bedsteforældre i Bornholm, som vi plejer at besøge, når vi er i Danmark, altså i vores barndom. Så mine forældre, de er meget bedre end mig, når de taler dansk, og de kender flere navne på træer og bondegårds, halvøjse ting, som jeg slet ikke kender noget til. Så det var det, de havde lært i skolen, folkeskolen, og ikke kender til slædehundenavne, eller kun til det danske navne. Så, men i min generation, der i 70-80'erne, der begyndte Grønland at snakke om selvstændighed, hvor de begyndte at tale om, vi skal passe vores sprog, vi skal passe vores kultur. Hvis vi ikke gør det, så mister vi det. Så begyndte siden dengang, og altså grønlandssprog, den blev meget mere stærkt, hvis man kan sige det sådan. Og så begyndte nu, når du nævnte navnene, så mine forældre hedder på dansk Mimi og Peter, men det har givet os navn på grønlandsk, Mika. Så på den måde har de også skiftet den navngivning og får grønlandske navne tilbage, ligesom på Færøerne. Ja, så kommer jeg lige på sprogpolitik. Den meget fine formulerede
sprogpolitik. Den er fra 2010, og den fortæller jo, at grønlandssprog er den officielle sprog i Grønland og anvendes i offentlige forhold. Og at det grønlandske sprog består af 3 hoveddialekter. Det er så Avanarsuaq, det er Tole, det har deres eget dialekt. Den minder meget mere om det sprog i Nunavut, Canada. De ligner mere hinanden. Og Dunu, det er så Østgrønland, hvor de også har deres eget dialekt. Og så Gida, Vestgrønland, altså vores midtsprog. Det er så den officielle sprog, den vestgrønlandske sprog. Og Avanarsuaq sprog, Tolesprog, det er der kun omkring 1500 indbyggere, der taler Tolesprog, og Dunumiudut er der omkring 2000 mennesker, der taler det, og så Gida er det hele kysten, resten, altså vi er 55-57.000 indbyggere i Grønland. Og så hvis man kigger på den stykke 3, hvor der står, at det danske sprog kan anvendes i offentlige forhold, så er det der, hvor nogle gange kan være svært at anvende grønlandsk i det offentlige. Fordi når den danske sprog kan anvendes i det offentlige, så bliver dansk altid dominerende. Altså de fleste af dansk, som bor i Grønland, taler ikke grønlandsk. Og fra udviklingen i 60'erne og 70'erne, der begyndte jo mange forældre at sige, jamen hvis vi skal give en fremtid til vores børn, så er det bedst, hvis vi taler dansk til dem. Og så fra den gang er der også kommet mange dansksprogede grønlændere. Og de taler stadigvæk kun dansk, også til deres børn. Så den fine, at den grønlandske sprog er officielt sprog i Grønland, er ikke helt på plads endnu, hvis man kan se det på den måde. Og hvis vi kommer til folkeskolen, den sidste Inatsisartut-lov fra 2012 er obligatoriske fag, det er grønlandsk, dansk og engelsk. Og hvis man får mulighed for at have måske en tysk eller spansk eller fransk lærer, så kan man også have en tredje sprog. Et tredje fremmedsprog. Men grønlandsk og dansk har altid været det obligatoriske fag i Grønland, men fra siden 2012 er engelsk også blevet en obligatorisk fag. Og da jeg gik i skole, så kunne vi lære engelsk først i 7. klasse, hvor vi lærer dansk siden 1. klasse. Men nu er det blevet, at dansk og engelsk, der kan man allerede lære fra yngste trinnet. Altså, for eksempel, vores søn går i 2. klasse, og han har engelsk en gang om ugen. Men han er grønlandsksproget, men kan tale engelsk, og allerede er begyndt at læse engelsk. For at vise, hvor meget eller ændring på det der sprogbrug hos børn, har jeg taget nogle trintester. I den der folkeskoleloven, der har man en trintest,
som man skal tage i 3. klasse, 7. klasse, og så afgangseksamen i 10. klasse. Så har jeg taget trintest fra 7. klasse, og jeg har valgt Nuuk, fordi i Nuuk er der 6 folkeskoler, hvor i andre byer er der kun 1 eller 2 skoler. Så for at vise mere de fleste resultater, så har jeg taget de 2 som eksempel. Den første kan I se, at den er fra 2018. Den her. Og det er i faget grønlandsk. Der kan man kigge på løsningssikkerhed, procent, rigtige tal, og der er 56 point på det, altså trintest, der er taget. Og i 2021, den kom helt op til 57, eller der var kun 1% stigning. Og så har jeg også taget dansk, hvor man kan se, at i 2018, der fik man procent rigtige på 80, hvor i 2021 er den faldet på 74. Det vil sige, at resultaterne er blevet dårligere, hvis man kan sige på den måde. Og i engelsk, der kan man sige, at faldet fra dansk er flyttet til engelsk, fordi i 2018, der var den på 84%, hvor i 2021 er den steget helt op til 94%. Den viser jo, at børnene er blevet meget bedre i engelsk, er blevet dårligere til dansk. Og det er resultaterne fra Nuuk. Og Nuuk er jo kendt for en by, som de fleste, altså mange af dansktalende, hvis man spørger de andre fra kysten, så siger de, at Nuuk er en dansk by. Fordi der er mange dansk som bor i Nuuk, og mange dansksprogede grønlænder. Men dansk er faldet. Så det var så den folkeskolen situation, vi er i, at engelsk er blevet meget populært, men grønlandsk er stadigvæk på det sin, altså den er ikke så høj, men den er stadigvæk på den samme. Og hvis man kigger på gymnasiale uddannelse i Kalaallit, og sprogene grønlandsk, dansk og engelsk er det obligatoriske fag. Men der er også mulighed for at have spansk, hvis man har en spansk lærer eller en fransk lærer. Men selvom grønlandsk er obligatorisk fag, altså de fleste fag foregår på dansk, fordi der er en stor mangel på lærer. Så det vil sige, det hele kører på dansk. Så derfor vælger mange af vores elever fra folkeskolen at tage til Danmark på efterskole, for at lære mere dansk, så de kan være klar til at komme på gymnasiet. Men mange vælger også at tage til andre lande. AFS-program er blevet meget populær på det sidste tid. Og grønlandsk er på A-niveau, men man kan også vælge grønlandsk som fremmedsprog. Det vil sige, dem der ikke kan tale grønlandsk, de får mulighed for at gå på den fremmedsprogsundervisning i grønlandsk. Men dansk har man kun én fag, det vil sige alle grønlandske gymnasieelever,
de har den samme dansk som de andre. Altså kun én niveau. Ja. Og den gymnasiale uddannelse i Grønland, hvis man er grønlandsksproget, især for dem, som er kommet fra kysten, de taler jo kun grønlandsk, og har haft dansk i folkeskole. Det får det meget svært, også når man kigger på karaktererne. De får lavere karakter end det dansksprogede, fordi det hele foregår på dansk. Og hvis man har en dansk lærer, for eksempel i matematik, eller i fysik, eller i andre fag end grønlandsk, så bliver man nødt til at have eksamener på dansk, fordi censor og lærer er dansk. Så på den måde kan sproget kan blive en stor problematisk for grønlandsksprogede elever. Og når de skriver opgaver, som de skal aflevere, så er det også på dansk, hvis de har en dansk lærer. Men når man er grønlandsk lærer på gymnasiet, eller når man er grønlander og har grønlandsk, så kan det nogle gange være svært, fordi vi får mange opgaver, fordi mange elever ønsker bedst at skrive på grønlandsk. Så på den måde får vi flere opgaver. Men der kommer rigtig mange, som skriver deres opgaver på engelsk. Også på tredje års opgaver, og ja, engelsk er også blevet meget populær. Og man har de samme forhold i uddannelser i Kalaallit Nunaat, fordi de fleste uddannelser er på dansk, også på grund af grønlandske lærermangel. Grønlandslærerne er grønlandsk, men resten af faglærerne er dansk. Og materialerne er på dansk, og der kommer flere materialer på engelsk på universitetet. Og eksamene foregår på dansk, altså det samme som gymnasiet, hvis læreren og sensoren er dansk. Og mange grønlandssprogede har de svært i deres uddannelse på grund af, at de ikke taler flydende dansk. Men hvis jeg har taget den der artikel fra Sommitjer, vores avis, eller KNR, fordi den kom i august, hvor mange reagerede på den der artikel, og var så stolt over, at den endelig er der valgt, at man skal, eller studerende på universitetet, de har fået mulighed for at få en tolk, når de går til eksamen. Så de får mulighed for at tale deres eget sprog, modersmål, når de kommer til eksamen. Og det er vi rigtig glade for. Og det viser, hvor vi er på vej hen. Men jeg tror, at hvis man tænker på det gymnasiale uddannelse, er der en lang vej endnu på grund af manglende lærer. Men vi håber virkelig på, at vores studerende får måske højere karakter, når de taler kalaallisut til eksamener og prøver. Sproget i Kalaallit Nunaat er kalaallisut, altså grønlandsk. Og de fleste børn og unge har kalaallisut som modersmål, især
fra kysten, alle byerne. Og der har altid været dansksprogede grønlænder i Kalaallit. De lærer ikke Kalaallisut, men vi taler dansk til dem. Men nu kommer der flere børn og unge, som kun taler engelsk til det danske sprog, grønlænder. Mange grønlandske børn er begyndt at tale engelsk til hinanden. Og der kommer sikkert flere studerende, som vil hellere tale engelsk til engelsk end dansk som fremmedsprog. Vi havde i vores læreruddannelse haft nogle workshops om sprog for snart 2 år siden. Og i vores præsentation, der spurgte vi førsteårsstuderende, der var rigtig, rigtig mange unge, som startede i år. Og så spurgte vi, at de skulle række fingrene op, hvis de tror, at om 50 år, hvilket sprog der vil være i Grønland. Og vi spurgte grønlandsk eller dansk. Der var ikke nogen, der rækkede fingeren op. Og der var omkring 50 studerende, som startede. Og så da vi spurgte Kalaallisut og engelsk om 50 år, og alle sammen rækkede deres hånd op. Og der er allerede rigtig mange af dem, som har det nemmere at tale engelsk end dansk, når de har nogle opgaver, som de skal arbejde med, og hvis de skal tale dansk med læreren. Og ikke kun i skolerne, men også man oplever også for eksempel tandlæger og læge er jo tit dansk. Det er også begyndt at spørge grønlandske børn. Jeg taler desværre ikke Kalaallisut, men jeg kan tale dansk og engelsk. Hvilken sprog vil du hellere have, jeg skal tale? Så svarer børnene engelsk. Så begynder det at tale engelsk til hinanden. Så på den måde kan man allerede se, at der er en skiftning. Ja. De fleste, altså grønlandsk står stadigvæk stærkt som modersmål. Selvfølgelig ændrer de som alle andre sprog. Altså, der sker en udvikling. Men de fleste taler grønlandsk i deres familie og hjemmet. Så på den måde kan vi sige, at Kalaallisut står stærkt. Men det kan blive problematisk, hvis man tænker på den markante elektroniske udvikling. Hvis for eksempel vores sprog, Kalaallisut, den er ikke med på for eksempel Google Translations, og man kan ikke finde Kalaallisut på internettet, eller så på den måde kan man være bekymret over, om vi kan miste vores sprog måske om, jeg ved ikke hvor mange år. Men mange synes stadigvæk, at dansk sprog vil stadigvæk være i Kalaallit, fordi vi har jo fælles rigsfællesskab som på Færøerne og Danmark og Grønland. Men det bliver, nu er vi på den der situation om, som også vi er ved at være forberedt på, hvordan engelsk vil være om næste år eller om nogle forår. Og Per Langgaard, som også er med på den bog, sagde endda til et seminar, et sprogseminar, at vi skulle virkelig passe på, fordi den engelsk børnene lærer, det er fra YouTube. Det er også rigtigt nok. Altså,
Så selvfølgelig er det ikke kun YouTube, men spil og alt spiller også rigtig med i vores børns sprog. Men så var der også nogen, der kommenterede, jamen i vores barndom, der lærte vi dansk, mens vi læste Anders And. Så det er vel det samme, altså. Så, ja. Men man er ikke i tvivl om, at den fremtidige sprog vil være grønlandsk og engelsk. Men vi er også i den situation, om vi kan være lidt bekymrede for det. Fordi engelsk er jo også en kæmpe sprog. Ja. Det var det.